Det er der blevet tid til sportsmagasinet. Velkommen til. Anden division i fodbold er startet for et par uger siden. SFB er jo rykket op i anden division fra Danmarksserien, og holdet har også ny cheftræner. Det er Chris Margaard. Ham har jeg inviteret i studiet. Velkommen til, Chris. Tak skal du have. Du har jo med succes i en del år at træne Otterups Danmarksseriehold. Og hvordan blev det sat i stand, at du fik forbindelse med SFB ord? Det kom via, at jeg fik en ansættelse nede på Ore Efterskole, og så kunne vi se ideen med at udnytte det samarbejde, der i forvejen var mellem Ore Efterskole og skolerne generelt og Svendborg Boldklub. Så det gav god mening. Ja. Og vi skal selvfølgelig snakke om SFB Ore og dig og jeres forventninger i den her udsendelse. Men vi skal også ligesom have en fornemmelse af, hvad du har lavet, inden du kom til SFB Ore. Og der har vel stået fodbold på menuen hos dig, lige fra du var lille barn. Det må vi sige. Min historik er, at jeg starter jo som 6-årig nede i OB, og det er der, jeg faktisk spiller de næste 18-19 år, mm-hmm. Frem til jeg er 3. år senior. Og det kaster en masse fantastiske oplevelser af sig. Mødet med en masse super mennesker. Også på banen får jeg et Danmarksmesterskab som ynglingespiller. Det er nuværende U19, hedder det i dag. Med Kim Brink som træner, det var i 1988. Og en sølvmedalje året efter i 1989 som andenårs ynglingespiller. Da du var førsteårs, der spillede du mest for andeholdene i OB. Så det var først i slutningen af din ynglingetid eller ungdomstid, at du ligesom rigtig for alvor slog igennem. Ja, det kan man sige. Der er et udtryk, der hedder late bloomer, altså at man egentlig udvikler sig lidt senere. Og det var i hvert fald tilfældet for mig. Altså jeg har altid spillet andenholdsfodbold som førsteårsspiller. Og jeg synes, det er en fantastisk ting, det her med, at man kan egentlig blive ved med at holde gejsten op, selvom man kun spiller andenhold. Fordi man ved, at når man året efter kan blive honoreret for hårdt træning og flid, så kan man spille førsteholdsfodbold. Da jeg så rammer ynglingetiden, der er jeg så klar til at spille førsteholdsfodbold, også som førsteårs senior. Ja. Så der var jeg ligesom modnet til det. Men det var jo en fantastisk ynglingetid at få den guldmedalje ved DM, og også sølv året efter, og så også ungdomslandskampe. Ja, jeg nåede at få 20 ungdomslandskampe for uge 18 og uge 19 med P. Andersen hed ungdomslandsholdstræneren der på det tidspunkt. Fantastisk oplevelse også der. Altså der kan man sige, der kulminerer alle de her års ungdomsfodbold i både mesterskaber for ynglinge med OB, og så også optræden på blandt andet det gamle Wembley Stadion i en kamp mod det engelske U18-landshold. Det var faktisk en kamp, hvor vores landshold U18 spiller en forkamp til England-Brasilien. Kæmpe oplevelse, hvor der var de her 60.000 tilskuere. Allerede på det tidspunkt. Og så glider du faktisk ind på seniorholdet, altså divisionsholdet i OB. Det var vel også en fantastisk stor oplevelse, og ligesom at egentlig kunne manifestere sig ret hurtigt. Ja, og der, det var jo bare, altså, hvad kan man sige, der var jeg allerede i det her flow, kan man sige, som spiller. Så jeg var egentlig inde omkring, som første år senior, var jeg inde omkring førsteholdet med Roald Poulsen som træner. Og det, jeg var med i Saudi-Arabien på en træningslejr også, som en af dem ud af 24 spillere, kan jeg huske. Og lidt frem og tilbage, og får egentlig min debut mod Brøndby nogle måneder senere, hvor fordi at Johnny Hansen, som vi alle sammen kender, gik i stykker desværre, men den enes død af den andens brød, så der var jeg klar i kulissen, og der fik jeg mulighed for og træde 100% ind på førsteholdet i en debutkamp mod Brøndby på Brøndby Stadion. Hvilken type spiller var du dengang? Jeg kunne ikke tage fem med en ballon. Altså, jeg var en tysk udtryk, ein Manndecker. Havde mine spidskompetencer i kynisme og i hurtighed og i hovedstødsduellerne. Så jeg ville nok ikke kunne have overlevet ret mange måneder i moderne fodbold med de krav, man stiller til en midtstopper, som jeg var. Men udover at du spiller forskellige Superliga-kampe i de første tre sæsoner som senior, så når du også at komme ud og spille i Europa.
Ja, jeg når i forbindelse med, at OB vinder mesterskabet i 89, så ryger OB jo i nogle kvalifikationskamp til det, der i dag hedder Champions League, men det hedder mesterholdenes cupturnering. Og der er det jo, at også i forbindelse med på det tidspunkt, med at spille for OB på grund af, at Johnny Hansen er blevet skadet, så er det lige præcis på det tidspunkt, hvor der er nogle Europacup-kampe. Så igen er jeg enormt heldig, og får en fantastisk oplevelse ved at spille mod Real Madrid i 90-91, mod spillere, som folk på min alder og din alder kender, altså Butragueño og Hugo Sanchez og Hadji og Mitchell, og et fantastisk superhold. Så det var en kæmpe oplevelse. Og vi skal jo sige, at det var ikke den kamp, som var miraklet i Madrid. Det her var 3 år tidligere. Ja. Og der var ikke meget mirakel nede på Bernabeu. Vi tabte suverænt 6-0. Ja. Men de der 3 år som senior og Europacup-kampe, hvad var det for kendte OB-spillere, du spillede sammen med på det hold dengang, og da du spillede på yndlingslandshold? Jamen, nogle af de spillere, jeg har været så privilegeret at opleve, det er jo selvfølgelig Lars Høgh, som er den gennemgående person i OB's historie. Så var der Kim Schieler, Morten Donnerup og Ulrik Mosby, Thomas Helveg, Jes Torup, Sten Nedergaard, Lars Elstrup og Lars Jakobsen og en masse dygtige, dygtige spillere. Et stærkt hold. En meget stærkt hold, som jo også vandt mesterskabet DM i 89 for OB. På landsholdet, der mødte jeg spillere, som jeg i dag har kontakt med, Diego Thur og Jakob Laursen, Michael og Martin Johansen, de røde tvillinger. Ja. Et utal af fantastiske spillere. Så du spillede OB i mange år, lige fra du var 6 år, og så til du har spillet 3 år som senior på deres første hold i OB. Så stoppede det, og det var på grund af en skade? Ja, altså ikke noget alvorligt. Jeg fik det, der hedder et springerknæ, der krævede en 4-5 måneders pause. Men der kan man så sige, at jeg kunne ikke slå tilbage på det niveau, som jeg havde forladt. Og der var jo selvfølgelig folk. Sådan er det jo i elitefodbold, elitesport, at det er ikke altid, at man kan komme tilbage på den plads. Så den er jo ikke øremærket til en jo. Så jeg kunne ikke komme tilbage og få pladsen, og min kontrakt blev ikke forlænget. Og så var det ligesom, at jeg gik ud af en anden sti i mit liv. Men var du ikke knust over det? Overhovedet ikke. Slet ikke. Jeg var tværtimod, jeg synes, jeg var privilegeret at have fået lov til at prøve de år med på de arenaer, som jeg nu har prøvet. Men det er jo mange unge spillere i 20-årsalderen, der vil virkelig være ked af det her. Ja. Ja, men det kan være, at der inderst inde et eller andet sted var en tilfredsstillelse ved bare at have prøvet det, og så måtte man videre. Så det er sådan, at det var for mig. Så det var vel også en af årsagerne til, at ved at du fik de der knæproblemer, at du gik ned på en lidt lavere hylde. Det blev begyndt af 13 i 7 sæsoner, hvor du spillede adskillige første divisionskampe og anden divisionskampe og lidt Danmarks fodbold. Hvordan var den tid? Det var fantastisk. Igen, de mennesker, man møder i de klubber, man nu er i, det var en fornøjelse. Og niveauet var rigtig, rigtig godt. Og dygtige træner, Jan Vingård og så videre. Så de har betydet meget for mig, også spillerne. Men efter den periode, så begyndte du sådan at blive spillende træner i serieklubber i Killemosen, Tommerup Boldklub og Morud. Var det et naturligt spring for dig, eller var der nogen, der sådan skulle overtale dig? Det var egentlig naturligt, fordi der begyndte man at få familie og få børn, og vil gerne stadigvæk spille fodbold. Og trænergerningen var på det tidspunkt, den spirede ikke rigtig ind i mig endnu, men det ser man jo tit, at aktive spillere, de går ned og bliver spillende trænere. Og efterhånden så viste det sig, at det gik egentlig meget godt. Og jeg udviklede mig i et rigtigt tempo i forhold til at få den trænerpersonlighed, som jeg har i dag. Og du arbejder også under FBU som instruktør? Ja, jeg nåede at blive instruktør og koordinator inde i FBU Fyn, og havde nogle gode sæsoner der også. Men du blev også træner i OB? Ja. Og det skal du fortælle lidt om. Jamen, jeg blev egentlig hentet ind i OB af Uffe Petersen, som assistenttræner på U17 Liga for min rigtig gode kammerat, Anders Nielsen. Og da Anders han så kommer videre til Marienlyst et halvt år senere, så overtager jeg U17 Liga sammen med Anders Skjoldmos i en del trænerfunktion. Og var der i halvanden to sæsoner. Fantastisk at være i OB's elitemiljø, som er noget helt andet i forhold til seniorfodbold.
Og det var også spændende, ligesom det at skulle være cheftræneren. I det. Og i det ligger der netop det her med, at man virkelig skal koncentrere sig selvfølgelig og finde sine idéer i det her elitemiljø her. Det var enormt interessant, og det var medvirkende til, at jeg klippede en hæl og huggede en tå i forhold til igen at finde ud af, hvem er jeg egentlig som person, og hvordan er det, jeg vil træne fodbold. Og så kom du til Marienlyst, og der kom du også ind i et samarbejde med Anders Nielsen. Det gjorde jeg. Jamen, Anders og jeg, vi har haft et parløb i adskillige omgange. Og Anders henter mig så til Marienlyst, da han rykker i første division med dem, hvor jeg så bliver assistenttræner for ham i Marienlyst, der har et par gode år der. Et år i første division, hvor vi ryger ned, på grund af, at vores setup er ikke til det. Men sikkert en oplevelse. Og så var vi i anden division efterfølgende, som vi lå i. Og da Anders så stopper i Marienlyst, tænker jeg, at det er også et godt tidspunkt for mig at stoppe på, for at blive cheftræner igen, hvor Otterup står og har brug for en træner. Og der er det jo så, at jeg har været de sidste 5 år, fra 2015 til 20, med, må jeg sige, med lidt ydmyghed, rigtig fin succes. Ja. Og I var jo tæt på at rykke anden division, og det er jo lidt pudsigt, at det var nøjagtigt SFB Ore, din nye klub, er I dystede med om at komme i anden division. Ja. Hvordan var den kamp, oprykningskampen i Otterup? Det var en dramatisk kamp. Det var en fantastisk kamp. Sikke en reklame for fodbold, hvordan fodbold skal spilles i mine øjne. Også i Bjørn Holms øjne, som var træner for Svendborg. Jamen, det var egentlig meget simpelt. Jeg ved godt, der var en... Det kunne godt være en god historie med, at min position som nuværende Otterup-træner dengang, og så kommende Svendborg-træner osv. Men det ved folk også, som kender mig. Altså min integritet, den lå i Otterup, og det tror jeg også, folk, der har set kampen, godt kunne fornemme, at mit fokus var at levere med Otterup. Og det gjorde vi egentlig også jo. Det var kun lige til sidst, at det glippede. Det var jo en vild kamp. Ja, det var en fantastisk kamp. Ja. Men nu er du så cheftræner for SFB Ore FA, og for et par uger siden, der startede turneringen. Hvordan har du sådan set, inden du startede SFB, set klubben SFB Ore, altså på deres materiale, og hvordan de gør det? Ja, jamen det er et fedt spørgsmål, fordi at nu er jeg blevet så gammel og ved, hvad det er, jeg står for som træner. Og der var faktisk ikke ret mange klubber andre end Otterup, og så Svendborg Ore, som det kunne se mig selv lige sådan umiddelbart i forhold til den måde, at man ser tingene på. Svendborg, de lægger meget vægt på en spillestil, hvor man begejstrer, og hvor man ser fodbold med positive øjne. For at nørde lidt, så handler det jo om possession-fodbold, og at man vil have bolden, og at man vil have det udtryk i kampene, at man er på bolden. Og det er et match, der passer perfekt til mig. Så i det, at Svendborg Ore, de henvender sig til mig om et arrangement dernede, så kunne jeg godt se mig selv i det. Og der var tiden også til at komme videre fra Otterup af. Og det handler om, når man så siger ja til Svendborg Ore, så skal man jo kigge på, som jeg lige sagde før, er det et match, der passer i forhold til filosofier. Og den filosofi, jeg har, det er, at man skal spille en spillestil, man kan se sig selv i. Og 4-3-3 er affødt af 70'ernes totalfodbold, den romantiske tankegang med fodbold, hvor det gælder om at have bolden. Og den synes jeg, man skal slå et slag for i nutidens effektivisering af alle parametre i samfundet, hvor det handler om at nå så hurtigt som muligt til det mål. Og der vil jeg gerne arbejde med i processer, og det vil Svendborg Ore også. Det her med, at man har unge mennesker, får dem til at få ejerskab i et projekt som fodbold, hvor man kan komme ind som ung og spille det spil, som man har elsket, lige fra man var 6 år gammel. Ja. Og det ligger mig enormt meget på sinde, ikke at lave nogen genvej og smutvej, men at vi tager et langt sejt træk i forhold til at få indkørt de mekanismer, det kræver at spille totalfodbold eller 4-3-3. Og det er ikke nemt. Det er den sværeste form for fodbold, der er. Der skal du skal bygge op. Du skal arbejde i rum. Du skal kunne nå med bolden. Du skal være både defensivt orienteret,
men du skal også være offensiv dygtig. Så det er ikke noget, der bare er gjort med en eller to, tre ugers ugentlig træning. Det er virkelig at talsætte, hvad er det, vi vil? Hvad er det, vi går ind til? Og hvad er det, hvad for et udtryk ønsker vi? Der er jo ikke to træner, der er ens, men når jeg sådan sidder og tænker lidt på dig og den tidligere træner Bjørn Holm, som jo gjorde et godt stykke arbejde gennem mange år i SFB Aarhus, I minder vel lidt om hinanden? Jeg tænker ud fra det, som Bjørn Holm har bygget op nede i Svendborg Aarhus, så ja, altså på det fodboldfaglige, fuldstændig. Altså, det er velvidende om, at jeg så godt kender heller ikke Bjørn Holm. Jeg har kun lige haft et par kaffemøder med ham som person. Men når snakken går på fodbold, så er det som om, at vi taler det samme sprog. Selvfølgelig er der nogle mekanismer, som er anderledes hos mig end hos Bjørn Holm. Vores tilgang til tingene i forhold til det store billede. Men altså helt essentielt, der handler det om, at vi vil spille en positiv omgang fodbold. Og det er ens for både Bjørn og mit vedkommende, tror jeg godt, jeg tør sige. Det er jo tydeligt at se, at de hold, du har trænet, som jeg har set spille, du har virkelig styr på taktikken og gør et godt stykke arbejde. Men kan du også lære noget af at se for eksempel en Champions League-finale eller Champions League-fodbold, som vi har set de seneste uger? Ja, nu så vi jo Champions League-finalen, og der synes jeg egentlig, at den type fodbold, der bliver leveret på allerhøjeste plan. Men du spørger mig, om jeg kan lære noget og i hvert fald blive inspireret. Der kan man se, at der er nogle tendenser i fodbold, hvor det handler om meget fysisk, aggressivt, direkte fodbold. Med spillere, som er i superform og som er meget hårde i genpres osv. Det er som om, at man et eller andet sted har fjernet sig lidt fra den spanske tiki-taka-model, som var gennemgående for mange hold i mange sæsoner. Men det må vi se på. Men det ser ud til, at det er de unge tyske træner, der er ved at køre frem med den her nye spillestil. Og det er vel ikke sådan lige den spillestil, som du arbejder med. Det er jo mere sådan lidt Barcelona-stil. Ja, altså, det er, man kan kalde det, hvad man vil. Og trænere, de har jo deres udtryk også i forhold til person. For jeg tror faktisk, at man skal tale om, hvilken person man er. Og for mit vedkommende, hvis jeg skal identificere mig med den type fodbold, som jeg er som person, så er det altså 4-3-3 med possession. Men når det er sagt, så skal man jo også kunne ændre formatet, både i kampene og undervejs i sæsonen. Og der må vi bare se, hvordan det kommer til at gå os i forhold til anden division nu her i de næste kampe. Fordi selvfølgelig skal vi ikke spille naivt fodbold. Vi skal spille det, vi vil, den type, vi går ind med. Men altså, vi skal også have resultater. Og der kan det være, at man justerer lidt på nogle enkle mekanismer i underkampene. Mm-hmm. Når man træner de her tre gange om ugen, kan man så nå både at arbejde med det holdmæssige og også den enkelte spiller? Ja, det kan man godt. Jeg vil sige, at der er tre gange er lige underkanten. Jeg kunne godt have tænkt mig en fjerde gang også. Men det kræver et lidt andet setup, som jeg håber, at Svendborg Aarhus, og det ved jeg, at de arbejder stenhårdt for at få skabt et lidt mere elitemiljø. Det er, nogle gange er elite et fyrord, men det skal ikke ses som et fyrord, når jeg siger det. Men altså skabe nogle betingelser for, at vi måske kan sætte træning op til fire gange. Det er klart, altså tiden er lidt en hemsko for os, hvis vi skal udvikle os på anden divisionsniveau. For der er en himmel til forskel på Danmarksserien og anden division. Hvad er forskellen? Ja, men vi møder modstandere, som nu har jeg lige gennemgået de 14 klubber, der er, og der er, om der er kontraktfodbold i 12 af dem, det skal jeg ikke lige kunne sige, men der er i hvert fald 12 af dem, der har meldt ind til divisionsforeningen, at de er kontraktklubber. Svendborg og Holstebro er umiddelbart de to eneste, og de siger sig selv, at deres setup er netop, at de kan trække spillerne ind til en fjerde gang træning, hvis det er det, der er hensigten. Og du spørger til, hvad der er forskellen, og det er, at kynismen. Og den der kynisme, den gælder jo uanset, om man rykker fra C1 til Fynserien, eller fra Fynserien til Danmarksserien. Det er altid det, man taler om. Og det er jo så bare i en grad, hvor det handler om fysik, og være klar i nogle standardsituationer også. Og det er noget af det, som Svendborg, vi skal lære at forholde os til. Fordi det er der, vi kan have en udfordring. Det er netop på fysikken, altså højdemæssigt. Ikke,
ikke løbepensummæssigt, men højdemæssigt og kilomæssigt. Og så i forhold til spillet i felterne. Det kan godt være, at vi med kampen, der lærer vi også, hvordan at modstanderne agerer, og det kommer vi hurtigt til at rette os ind på. Men det er jo en spændende trup, du har. Der er mange unge spillere, som du også kan videreudvikle. Sindssygt spændende trup. Altså, det er en drømmetrup for mig. Altså, det er unge spillere, som er gærige, og som er kammerater, og som har stemplet ind med ejerskab i forhold til det, jeg før omtalt, med vores identitet og vores spillestil. Så det er nogen, som vil det, og virkelig vil det. Så det er enormt spændende sæson, vi går imod. Er det så de stærke sider i den her trup, du skal arbejde med i fremtiden, eller de svære ting, der er omkring spillet, eller er det et mix af det? Det er et mix. Altså, jeg har egentlig en mantra, der hedder, at vi, jo bedre vi bliver til det, vi er gode til, jo stærkere står vi. Så, men derfor skal vi heller ikke glemme det, vi måske har udfordringer med. Det er jo klart. Hvis vi har udfordringer med, at vi er sårbare over for omstillinger, så vil vi jo træne situationer på træningsbanen, hvordan vi agerer i en omstilling imod os. Det er jo klart. Men stadigvæk arbejde med at spille vores spil. Hvordan ser sådan en spillermateriale ud i forhold til sidste sæson og så den her? Der er vel, du har mistet lidt og fået lidt? Jeg har fået mere, end jeg har mistet. Vi har mistet Emil Skov til Frem på grund af studier. Her møder vi så i anden division. Det bliver også hyggeligt at møde ham igen. Ikke mindst for drengene, der kender ham mere, end jeg gør. Og så har vi ellers fået en Philip Storstrup og Elias Lamnaur og en Jonathan Harbo ind. Jonathan, han er dog lige til prøvetræning, så jeg ved, at han vil tilbage til, han vil spille for Svendborg, hvis det er, at det ikke kaster en fuldtidskontrakt til sig. Ja. Eller altså. De her afgange og tilgang, kommer det til at betyde noget sådan i dine tanker at spille på? For eksempel, jeres store stopper fra sidste sæson, Emil, er jo da ikke lige pludselig med her? Overhovedet ikke. Altså, vi skal jo netop forsøge at forsvare os med bolden. Det er jo en af de ting, som vi ønsker at få sat spillet op på modstanders halvdel, og det vil sige undgå for mange dueller ned i feltet. Så det er vores tanke. Ja. Der er jo en ny struktur på vej i DBU i de forskellige rækker, så derfor er det jo en meget, meget spændende anden division. Det bedste hold, de rykker op i den nye Nordic Bæk Liga, og så er der nogle hold, der kommer i den tredje bedste række, som kommer til at hedde første division, og så er der anden division, og så er der fire hold, der rykker ned i Danmarksserien. Mm. Så der er virkelig meget spil for. Ja. Der er 26 kamp, som bliver vanvittigt spændende. Og for vores vedkommende, der er vores klare ambition at blive i anden division. Mm-hmm. Ja. Og de nye hjemmebane og SFB's gamle hjemmebane, Høje Bøge, hvad siger du til det? Jamen sikkert et ikonisk stadion. Bare navnet Høje Bøge, altså det indgiver jo respekt, og det er en fantastisk bane. Og beskaffenhed er rigtig god, så det er... Det er med stor stolthed og ydmyghed, at jeg går ind på den bane som min nye arena. Og det er vel også fint at have turneringskampene på Høje Bøge Stadion, og så træningsanlægget lidt udenfor? Ja, det er glimrende. Det er det. Så de fysiske rammer er du godt tilfreds med? Ja, der er ikke noget i det. Der er et super godt setup. Der er ikke noget at sætte en finger på. Nej. Hvordan med træningsmiljøet? Du vil gerne have det udvidet, så man kommer til at træne mere, men det ser jo egentlig meget godt ud i træningsmiljøet, for der er jo mange unge spillere, som vi taler om på det tiden. Ja, men altså Svendborg Ore, som jo er en sammenslutning mellem Ore Akademierne og så Svendborg Boldklub, de har jo en unik mulighed for at skabe noget, der ligner noget Nordsjælland, altså FC Nordsjælland, i en mindre udgave, fordi at vi har jo simpelthen så mange spillere, der kommer fra Ore Akademierne af, og det gælder bare om at holde gryden i kog, og som jeg indledningsvis sagde, at have et koncept, hvor spillerne kan se sig selv i forhold til deres måde at spille på. Så det er, altså jeg tror ikke, der er nogen klubber på Fyn, som har det setup, som vi har i Svendborg Ore, med antallet af spillere. Alderen, spillernes gennemsnitlige alder er jo vanvittigt lav jo, og så deres faglige kompetencer. Ja, det fjerde ben, det er jo, at de er gode kammerater, så det bliver næsten ikke bedre. Er du tæt på andet holdet, som ligger i Fynserien, hvor der også er et hav af unge spillere, og ser du også lidt til uge 17 og uge 19 holdene? Vi træner jo samtidig andet holdet, som ligger i Fynserien, Albaniserien, og førsteholdets divisionerne. Vi træner sammen, og vi sparer på kryds og tværs trænerne imellem,
Og derfor ser jeg også spillerne tre gange om ugen, altså andenholdsspillerne, fordi vi laver samme øvelser, eller øvelserne, de er tænkt sammen. Selvfølgelig går man så ud i to trupper en gang imellem, men så mit kendskab til andenholdet er jo stort, fordi jeg har med dem at gøre tre gange om ugen. Ja. Og så samarbejder jeg med hvad hedder han, Finsen og hvad hedder det, Martin nede i Ore på U17 og U19, og taler om de spillere, som er inde på deres akademier, og det er mega godt. Du er jo en travl herre. Du er ansat 70% på en skole i Odense som lærer, og 30% på Ore efterskole, og så er nu divisionstræner. Altså, ja. Du kan godt få tiden til at gå. Ja, det kan jeg. Det kan jeg, men man skal også huske på, at det er arenaer, som jeg holder af. Der er en verden til forskel på, om det var noget, jeg var tvunget ud i, og som jeg ikke så mig selv i, eller som tilfældet er, at det er noget, jeg selv har valgt, og jeg føler mig privilegeret at kunne få lov til at være på de tre arenaer, som jeg virkelig elsker. Men der er lidt logistik, men tingene hænger jo egentlig fint sammen. Bruger du så meget tid, også ud over det, på at kigge på kommende modstanders, sætte dig ind i modstandernes måde at spille på, eller tænker du meget på, at det er vores eget spil i SFB Ore, som skal bestemme? Det er begge dele. Altså, jeg bruger meget tid sammen med min assistenttræner Søren Dag på at se kommende modstandere. Fordi det er det, der kan afgøre kampene. Så jeg er ikke naiv på kun at vi koncentrerer os om vores eget spil, som er vigtigt. Men vi lægger meget vægt på at se kommende modstandere på vores på video. Du har gjort det godt som træner, og du har oplevet mig som fodboldspiller i OB og B113, og også på ungdomslandsholdet. Er der nogen sådan fodboldpersonligheder, som har betydet meget for dit fodboldliv indtil nu? Mange af de trænere, jeg har haft, har alle sammen været inspiratorer for mig på hver deres måde. Det kan både være menneskeligt, men det kan også være fodboldfagligt. Det kan være små ting, man har taget med sig, som gør, at man er den, man er i dag i forhold til trænerpersonlighed. Men sådan rent overordnet set, der er der en træner eller to træner, som jeg ikke har haft mulighed for at have, som har inspireret mig for at gå den vej, som jeg er gået med at snakke 4-3-3-system. Og det er jo naturligvis Rinus Michels og Johan Cruyff fra 70'er Holland og deres måde at se fodbold på. Men det er lige så meget måden at anskue fodbold på, som jeg synes er interessant. Det er det her med, at man tør at gå ind i kampene med den her, nogen kalder det romantisk, naiv tilgang, men jeg ser det mere som et must for at bryde med den tendens, der er i samfundet og blandt fodboldtrænere, med at man er bange for at have det sjovt, og man er bange for at tabe. Det der med effektiviseringen er simpelthen så gennemgående, at hvorfor ikke bare nyde at spille fodbold, og samtidig være dygtig til det? Ja. Chris Markgaard, du skal have tak, fordi du kigger ind i studiet, og alt muligt held og lykke med den kommende sæson. Tusind tak. Og hermed slutter vi Sportsmagasinet for denne gang. Jeg er klar med en ny sportsgæst igen i næste uge. Hermed siger jeg tak for nu, og kan I have det rigtig godt. Thank you.